Polycut flamingoskærer er udstyret med en 1 mm skæretråd, som er en væsentlig kraftigere tråd end mange af konkurrenternes maskiner. Trådene kommer i bokse af 10 styk, skiftes nemt og hurtigt uden nogen form for værktøj. Jeg vil lige demonstrere, hvordan vi skifter skæretråden. Vi løsner fingerskruen her. Piller tråden af. Løfter tråden af fjederen, drejer fjederen væk. Løsner fingerskruen. Piller kablet af. Vi er klar til at montere skæretråden igen. På med fingerskruen, sørg for at kablet peger fremad. Drej fjederen om. Vi hænger øjet på her. På med tråden. På med fingerskruen. Og vi er klar til at køre igen. Nemt og hurtigt.